Så jeg skulle lave en grøntsager. Og retten her, det er sådan noget spidskål, der lige er kogt ganske kort i saltet vand. Og så er der rullet et stykke kalkunbacon omkring. Og så er det slik med. Udover det, så kommer der nogle tomater. Tak. Den er varm på den. Vi skal faktisk ikke have retningen med, så det må jeg egentlig, så finder jeg egentlig til bare at tage på hånden. Jamen, kommer lige nok hen. Så er der noget top til det der. Jeg er jo ikke ret meget til det her, fordi vi er jo noget rigtig. Godt land, så du kan det her. Tror det er det? Du går aldrig til udstyr. Nej, det gør du ikke. Nej. Så gulerødderne og skalotterne, de er kogt i 3 minutter. Så er de drænet. Så er de stegt i 5 minutter. Og efterfølgende så er der kommet macadamia nødder på og honning. Så har vi en rabarber rødløgs kompot, som er rabarberne og rødløgene selvfølgelig med haven. Med nogle små kartofler, og så er der kartofler, som er bare grillet. Med timian på fra haven, og kartoflerne selvfølgelig også fra haven. Nej. Det er mere eller mindre fra kyllingbryster, hvor der er rullet en sådan et højt sammen af, lagde parmaskinke ud, som sådan langt fremme, så fyldte jeg parmaskinken med spinatblad fra haven, og så lagde jeg det, som de siger, verdens bedste storm og soda henover, rullede det sammen som en pølse, og stoppede det ind i kyllingefilet og lukkede den med flødenote. Det er meget højt. Det er op mine vinger. Ja, det var det. Jeg har givet dig 7 for smag. Jeg synes, det smagte utroligt godt. Det var en god sammensætning af de forskellige ting. Jeg har givet dig 3 for præsentation. Jeg synes faktisk ikke, at tallerkenen kom til sin rette forhold til, hvor godt det smagte. Det mangler lige lidt komponeret lige så godt, som jeg godt kunne tænke. Så der er 10 forskellige krydderier, det har stået og stummet i lidt over 3 timer. Ja. Der er kaffe, der er øl i, der er chili, og der er chokolade i. En helt speciel smagsoplevelse. Der er lidt dressing over på kødet, og sådan en rødbedesalat med syltede kapers og lidt nødder. Værsgo. Hvis den kommer, når du først får smagen, så får du den der kaffe chokoladesmag, og så kommer chilien bagefter. Hvor nogle gange så får noget fast chili, så brænder det bare i kæft og kram. Her der kommer den fine, og så ligger den som eftersmag. Det synes jeg er en rigtig god afgangssmag. Men det synes jeg en færd, som er bagt op i en grill med nougatmix og marcipan-top med mandeflager, og så er der en vaniljeis med brumbær. Er den nemlig ikke serveret i jordbær? Nej, det bliver formeret, men der var nogle af gæsterne, og hvis du blev muligt til at gå hjem. Eller gå hjem. Er isen hjemmelavet? Ja, det er hjemmerørt. Nej, det er jo ret. Meget fast i en måde på sammensat det. Så igen, 4 tal og samme karakter på 16.